Halløjse. I dag så står jeg med mit tøj. Står jeg med mit tøjstativ, som I nok kan se, og det er fordi, at jeg skal lave en min garderobe. Og det er fordi, jeg synes, der er sådan ret mange YouTubere, der har lavet den her video, og så tænkte jeg selvfølgelig også, at jeg gad at lave den og sådan noget. Og der kommer sådan til at være sådan nogle spørgsmål og sådan noget. Sådan mest brugte item og sådan betydningsfulde item og alt det der. Så jeg håber selvfølgelig bare, at I vil nyde den her video. Og hvis lyden den sådan er lidt dårlig, så er det jo fordi, jeg ikke sådan har en mikrofon, og mit kamera det er sådan ret langt væk, så ja. Men jeg håber selvfølgelig, at lyden den er sådan fin nok og sådan noget. Men jeg nu vil jeg bare lave sådan min garderobe. Så ja, det er simpelthen bare sådan, tak, kom i gang. Okay, så det første spørgsmål, det er mest brugte item. Og der vil jeg nok sådan sige den her røde tee, fordi at den har jeg bare brugt rigtig meget. Og den er sådan, den er lidt for sådan lille, men det gør mig ikke rigtig noget. Og jeg har sådan nogle bukser, der passer rigtig godt dertil. Så jeg bruger den her rigtig meget. Jeg bruger også rigtig meget den her jakke. Sådan en denim sort jakke. Der bruger jeg også rigtig meget. De her to bruger jeg faktisk rigtig meget. Så ja. Men jeg vil nok sådan mest sige den her røde trøje fra Only. Og ja. Det næste spørgsmål, det er nyeste køb. Og det er faktisk den her trøje, jeg har på nu. Og den fik jeg i fødselsdagsgave af mine forældre. Og der kommer selvfølgelig et fødselsdagshaul på et tidspunkt. Jeg skal bare lige sådan for alle gaver og sådan noget, så kommer det selvfølgelig. Men det er den her Dickies tee, som jeg fik med forældre. Ja, det er bare en, t-shirt. Det er den, jeg har fået. Og det er så også det nyeste køb, så ja. Det er bare en Dickies trøje, og det er sådan, det er sådan lidt street og sådan lidt, så ja. Det næste, det er ældste køb. Og det må nok være min hoodie her fra Adidas. Den har jeg fået i min moster og min onkel, fordi de var sådan på ferie og sådan noget. Og så købte den her med hjem, og jeg tror den måske sådan er 4 år gammel, jeg ved ikke. Så det var i hvert fald det ældste, venlig. Okay, det var ikke ældste køb, jeg mener ældste eje, eller hvad man siger. Ældste item. Ældste item, okay. Og det er den her Adidas hoodie. Ja, den bruger jeg rigtig meget. Den er virkelig dejlig og sådan. Ja, den er bare virkelig dejlig sådan. Ja. Det næste er, hvis du skulle bruge et item i en uge, hvad for et item skulle det så være? Og det var overhovedet ikke svært, fordi ja, det var ikke svært. Men det er den her t-shirt fra H&M, og det var sådan en helt sort basic t-shirt. Og altså, man kan bruge en sort t-shirt til alt, så derfor så valgte jeg den her, og den er bare fra H&M, og er en størrelse small. Og ja, altså hvis man ikke har en sort t-shirt i sin garderobe, så ved jeg ikke lige, hvor man er havnet henne, fordi virkelig, man kan ikke klare sig ud i en sort t-shirt. Så den her vil jeg nok bruge en uge, hvis nu det var, fordi man kan altså bruge en sort t-shirt. Som jeg også sagde for lige før. Så ja, det er mega godt at have sådan en tøj. Det næste, det er mine yndlingsbukser. Og der har jeg nogle bukser her. Og det er sådan nogle sorte bukser her. Dem er jeg begyndt at bruge meget. Fordi at, jeg kiggede sådan i mit tøjskab. Sådan, jeg har en skab lige herovre. Inde på min brors værelse, der har vi sådan en masse skab. Og der er altså mit skab, hvor jeg har sådan tøj, jeg ikke bruger sådan så meget. Og det prøvede jeg sådan lige at rydde lidt op i. Hov. Jeg prøvede sådan at rydde op i det skab, og så fandt jeg nogle mega fede bukser, som jeg ikke havde brugt i meget lang tid. Og det er sådan nogle her fra H&M, som hedder Skinny Fit. Ja, det er en størrelse 152. Ja, det er sådan nogle sorte bukser her, og jeg synes, de sidder mega godt og sådan noget. Så ja, dem er jeg mega glad for. Dem blev mega glad for at bruge igen, så det er i hvert fald mine yndlingsbukser. Og jeg er jo ikke sådan normalt til sådan virkelig stramme bukser, men de her, de sidder godt. Så ja. Okay, det næste, det dyreste item, og jeg har jo ikke rigtig sådan, eller jo, jeg har dyrt tøj, men jeg har ikke sådan, for det meste så har jeg ikke sådan dyrt tøj, fordi jeg går meget genbrug og sådan noget. Og genbrug, det er sådan meget sådan 20-30 kroner, men ja, man vil jo altid finde noget, der er dyrt, så ja. Men det dyreste, jeg har, det må nok være min Adidas hoodie her. Nej, Nike hoodie. Nike hoodie. Jeg er virkelig glad for, at den er. Jeg er virkelig glad for at bruge sit idræt og sådan noget. Men det er min Nike hoodie. Jeg havde sparet op til den her i meget lang tid, så ja. 260 kroner, tror jeg var. Så ja, det er nok mit dyreste eje, eller dyreste item eller noget. Så ja, den bruger jeg også virkelig meget, den er jeg virkelig glad for, så yes. Yndlings t-shirt, og lige pt. Min yndlings t-shirt. Der må jeg nok sige, at det er den her fra Wet Green, eller Wet and Green, eller hvad det hedder, Wet Green. Sådan en t-shirt her, for jeg synes bare, altså den her bruger jeg altid herhjemme sådan, til sådan en hyggetrøje, fordi jeg synes virkelig, den er dejlig og sådan noget. Wow, man, jeg elsker den her t-shirt. Den største large short. Den er jo ikke særlig stor, men jeg elsker bare den her trøje så meget, og ja, virkelig god t-shirt den her pt. Altså, der er virkelig mange t-shirts, jeg kan også lide den sort, og jeg kan også lide den her på nu og sådan noget, men
Lige nu så er det den her, og jeg synes bare, den er virkelig fin. Den er meget sådan basic, eller hvad man siger. Og så har den sådan et mærke her, hvor der står Whitgreen, eller hvor sådan mærket Whitgreen står. Ja, det er bare en virkelig god, sådan dejlig trøje, sådan lige. Okay, det næste, det er item, du elsker, men aldrig bruger. Og der var jeg bare sådan overhovedet ikke i tvivl, fordi at det er selvfølgelig min Moskva hængetrøje, som jeg havde med i et haul, tror jeg. Og det er min Moskva hængetrøje, som jeg aldrig bruger. Men jeg vil selvfølgelig gerne bruge den igen. Men det var fordi, den er ret lang, og sådan, ja, det var ikke. Den er bare lidt for lang til sådan det tøj, jeg sådan bruger, altså bukser og sådan noget. Så det er lidt svært at bruge den, synes jeg. Der er også en grå trøje her, som jeg heller ikke bruger, fordi at den er også bare mega lang og sådan. Ja, det er lidt oversized begge to, så derfor så bruger jeg dem ikke rigtig sådan helt. Ja, men jeg er selvfølgelig gerne sådan til at bruge den her lidt mere, men ja, den er bare så fin, men ja. Og så er der bare sådan en andet yndlingsitem, og der har jeg faktisk nogle bukser. Nogle bukser, som jeg har haft med i mange af mine videoer. Og det er de her, jeg aner ikke, hvad det hedder. Er det ikke spaltebukser? Spaltebukser? Jeg ved ikke, hvad de hedder, men det er i hvert fald de her bukser, som I 100% kender. Fordi wow, hvor har jeg bare haft dem med i mega mange videoer. Det er de her røde nogle med sådan en blå stribe, og så er der noget hvidt og sådan. Ja, de er fra Envy, og ja, oh my god, men jeg elsker dem så meget. Og det ved I nok også godt, og ja. Den bruger jeg bare sindssygt meget og sådan. Og jeg har også lige sådan et til yndlingsitem, og det er sådan en sweater her, som er fra Føtex af. Og ja, jeg elsker virkelig meget den her sweater her, fordi den er sådan retro og sådan lige mig og sådan noget. Og den kan sådan både bruges til vinter og sommer, fordi altså til sommer, den er meget sådan, den er meget luftig, eller hvad man siger, i kvaliteten. Og så er den sådan lidt gennemsigtig, så der sådan kan komme luft ind, eller hvad man siger. Og så, ja, så synes jeg bare, den er mega god at bruge, og sådan, ja, den er virkelig fin og har nogle søde detaljer her ovenpå, så den er virkelig god at bruge den her. Den skulle jeg bare lige have vide, at jeg elsker meget, så ja. Men det var egentlig bare det her for den her video, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide min video. Så ja, vi ses selvfølgelig i min næste video. Hej hej!